Jeg vil vise, hvordan man laver en I-cord kant med snoning. Her har jeg lavet den i en V-hals, men man kan også sagtens lave den i en rund hals. Jeg gør det, at jeg først har samlet masker op til min halskant, som jeg normalt vil gøre. Og så skal jeg så bagefter slå de masker op, jeg skal bruge til selve I-cord kanten. Her er den lidt bredere på grund af snoningen, så her slår jeg 6 masker op. Jeg slår op med det, jeg kalder halvstik. Det vil sige, at jeg holder om min tråd, fordi jeg har jo kun én tråd nu. Jeg holder som om, jeg skulle lave krydsopslag. Og tager min tråd fra tommelfingeren over på pegefingeren og tager igennem og strammer til. Der er også nogen, der gør det på en anden måde, men nu gør jeg det sådan her. Og jeg slår altså 6 masker op på den her måde. Fire, 5 og 6 masker. Første pind, jeg skal strikke på den her, det skal jeg gøre fra vrangsiden, men det er også den eneste gang. Men det skal jeg lige gøre for ligesom at blive klar på min kant. Så det jeg gør, jeg vender arbejdet. Og så strikker jeg med en strømpepind. Og her er det jo på vrangsiden, så derfor strikker jeg 5 vrang. Og det kan godt lige være lidt svært her i starten. Fordi man skal lige holde på alle maskerne. Og man skal lige strikke vrang. Det er jo 3. 4. 5. Og så strikker jeg 2 vrang sammen. Det vil sige den sidste på I-cord kanten og den første af halsets masker. Og så vender jeg. Og nu er jeg fri for at skal strikke fra vrangsiden mere. Så det er rart. Nu er det ligesom klaret. Så den første pind jeg skal strikke er, fordi jeg nu lige strikket fra vrangsiden, så tager jeg den første maske ret løs af. Fordi den er lige blevet strikket. Så det gør jeg også kun lige den første gang her. Og så strikker jeg så ellers de andre 5 ret. Nu skal jeg så strikke igen. Og på den måde, når jeg nu ikke skal strikke vrang, så løfter jeg bare de 7 masker over på venstre pind. Og så skal jeg så trække min tråd bagved. Det er den måde, man ligesom strikker den her I-cord. Så jeg holder lige lidt igen og strammer altså til. Ikke for stram, men heller ikke for løs. Det skal man sådan lige prøve sig frem efter. Strikker 2 ret sammen. Og så strikker 5 ret. Og jeg strikker altså 4 pinde på den, men nu har jeg så strikket 2 pinde. Tager 7 masker tilbage igen på venstre pind. 2 ret sammen. 5 ret. På den måde så får jeg hele tiden lukket en maske af halsens masker af. Eller strikket sammen med halskanten, kan man også sige. 7 masker tilbage. 2 ret sammen. 5 ret. Og tager 7 masker tilbage igen. Nu skal jeg så til at strikke min snoning. Og til at strikke min snoning, der bruger jeg her det jeg kalder en snoningspind. Du kan også bare bruge en strømpepind, hvis du har det nemmere med det. Men først inden snoningen strikker jeg de 2 ret sammen. Så tager jeg så
de næste 2 masker, sætter over på min snoningspind, sætter dem foran arbejdet, og så strikker jeg de næste 2 ret. Det er sådan lige tungen lige i munden, skal man lige gøre her, fordi det kan godt lige være svært at lige holde styr på det hele. Så tager jeg de 2 masker fra snoningspinden og strikker dem ret, sådan så jeg får lavet min snoning. Og den sidste mask strikker jeg så ret. Det var min første snoning. Og den gentager jeg så på hver 4. pind. Det vil sige, at jeg skal strikke 3 pinde imellem, hvor jeg altså sætter 7 masker tilbage. Strikker 2 ret sammen. 5 ret. Det var den første. Sætter 7 tilbage igen. To ret sammen. 5 ret. Sætter 7 masker tilbage igen. To ret sammen. Og 5 ret. Så har jeg så strikket de 3 pinde, jeg skulle have imellem min snoning. Så nu skal jeg lave snoning igen. Så jeg sætter de 7 masker tilbage. To ret sammen. Tager min snoningspind. Sætter 2 masker foran arbejde. Strikker de næste 2. Og strikker de 2 fra pinden. Og strikker den sidste. Så fik jeg lavet snoning igen. Og det her, det gentager jeg så hele vejen rundt i halskanten ved at lave snoning på hver 4. pind. Hvis I ser på vrangsiden, kan I også se, at min kant bliver ligesom foldet ind. Det er nemlig, man skal passe på ikke at lave det for løst, men man behøver heller ikke stramme det så meget. Det kommer til at falde fint til. Så jeg fortsætter hele vejen rundt i halskanten. Og nu kan I se, nu blev jeg færdig. Og den kører fint hele vejen rundt. Og den dag jeg er sluttet af, så har jeg syet snoningens eller kanten sammen med maskesting til sidst. Og på den måde fik jeg en fin I-cord kant med snoning.